Hej og velkommen tilbage. Det er Christina Jans. Her er jeg i mit lille bitte etpersoners yogaværelse. I dag vil jeg vise dig to stillinger, og den ene er skulderstanden, og så går vi direkte over i ploven. Så du starter med at lægge dig ned på gulvet. Læg dig godt til rette. Så bøjer du benene og løfter dem. Du har hænderne i gulvet. Stræk benene op, og så ruller du simpelthen op på skuldrene ved lige at bruge dine mavemuskler. Så kommer du så højt op som overhovedet muligt og støtter med dine hænder bag på ryggen. Pas lige på, at du ikke overstrækker dine tommelfinger. På et eller andet tidspunkt, så skal vi kunne stå her i 3 minutter, men det skal vi altså ikke i dag. Det er alt for meget. Så det du skal koncentrere dig om her, det er egentlig din vejrtrækning. Det kan godt presse lidt på halsen, når du står heroppe. Så træk vejret så langt ned i maven, forbi halsen som overhovedet muligt. Så bliver det lidt nemmere. Bøj knæene, sæt knæene på panden. Læg hænderne i måtten og se om du kan nå med tæerne omme på bag ved dit hoved. Og stræk så godt du kan benene. Det gør ikke så meget, fordi du kan komme helt ned endnu. Det kommer ved øvelsen. Også lige prøve at se, om du kan få knæene ned på hver sin side af ørerne. Og så er det altså nu, du skal holde på det hele, så ikke du kommer til at slå en prut. Du kommer ned igen, ruller stille og roligt ned på måtten. Får ryggen i gulvet igen og strækker benene ud. Du kan eventuelt lige tage knæene op til maven igen og lige rulle lidt frem og tilbage på lænden, hvis du synes, det bliver for meget. Tak for i dag. Du kan følge med på Instagram, min blog og på Facebook. Vi ses. Namaste.